Hej, EUD 215. Mit navn det er Henrik, og jeg varetager den mere tekniske del af det, der skal foregå i dag i den her USF hjemmedag. Nogle af jer har jeg mødt inde i klassen, da jeg lige var oppe og hilse på, men resten må jeg hilse på et andet tidspunkt. Når I nu er kommet ind, og det er de fleste af jer jo, på USF hjemmedag her på LMS, så har vi et skærmbillede, der ser sådan her ud. Hernede har I jo opdaget, at der ligger der quizzer og læringsmoduler, og der er en, der hedder USF hjemmedag, og den har I så trykket på nu. I kan se, at jeg er kommet lidt længere forhåbentlig, end I er. Ja, når man nu kommer ind her i USF i hjemmedag, så er der nogle ting, I skal lave. Og noget af det, I skal lave, det er jo blandt andet, at I skal aflevere en pitch herinde på LMS. Og det gør I ved, at man vælger den her gruppe, man har fået heroppe, og jeg kan se alle grupper. I kan kun se den gruppe, I selv er en del af. Når man trykker på gruppen, så får man en lille menu herover, hvor man kan lave næsten de samme ting. Ikke alle ting, men næsten de samme ting, som man kan lave på LMS generelt. Når I nu skal aflevere jeres pitch lidt senere, så foregår det herinde i diskussionsforum. Men det vender vi tilbage til. Det er sådan, at det her læringsforløb, I er i gang med, det fungerer sådan, at I arbejder stille og roligt fremad. Og hver gang heroppe man er færdig med et område, så trykker man på næste, og så er man sådan set klar og kan gå videre. Så det er kun, når der skal afventes noget eller godkendes noget birte, at man sådan set ikke kan komme videre. Vi har ikke lagt nogen stop ind og nogen låse ind, således at I bliver standset i jeres arbejde her på den her hjemmeside i dag. Det første, vi går ind i, det er, at vi skal navigere rundt på siden. Og herude, der har jeg har nok lidt flere ting, end I normalt har. Har nogle flere ting åbne, men herude kender I menuen, og der er noget Dropbox, hvor I kan aflevere noget, og der er nogle dokumenter og sådan noget. Men ellers så skal I generelt kun arbejde rundt herinde. Nogle af jer har måske bemærket, at hvis jeg sådan vil springe rundt her i opgaverne, jamen, så kan jeg klikke på indholdsfortegnelsen, og så kan jeg egentlig kigge på alle de ting, der skal laves herinde. Og jeg kan bare klikke på det, jeg gerne vil rundt til. Hvis der er sådan en pil, jamen, så er det en overskrift eller et kapitel. Hvis der er sådan en grøn en her, jamen, så er det typisk en opgave eller nogle ting, man skal lave. Vi kan jo gå ind og finde rundt på LMS, og det er så her, at videoen kommer til at ligge.